Mark, det er mørkt og koldt, og det er vist egentlig en meget god kulisse til den følelse, vi står med efter nederlaget i dag. Vil du ikke sætte et par ord på, hvordan du har det her bagefter? Utrolig skuffet. Vi håber på, at vi skal tage en sejr i dag. Og ligesom bringe os lidt længere op mod topholdene, men vi tager over på to døde bolde, og det er sgu ikke godt nok. Nu venter der en lang julepause, og med mulighed for at forbedre nogle ting. Hvad er det, der skal gøre, at vi kan spille med om pointene i foråret? Det må du skal spørge Val om. Man kan sige, at der har været mange personlige fejl i løbet af efteråret, og det er nok det, jeg vil hæfte mig ved. Vi smidte nogle dumme point på det, og det spillede mest i det, jeg synes, du skal spørge Val om.